Aristoteles er en kendt græsk filosof og videnskabsmand, som levede fra 384 til 322 før Kristi fødsel. Han har haft en afgørende indflydelse på filosofi og naturvidenskab i middelalderen. Han kom i lære hos filosoffen Platon. Efter Platons død byggede Aristoteles videre på hans idéer om verdensbilledet, dog med lidt ændringer. Han troede på det geocentriske verdensbillede, som var, hvor jorden var i centrum og planeterne kredsede omkring. Selvom Aristoteles døde, så levede hans idéer om verdensbilledet videre. I middelalderen tog kirken det geocentriske verdensbillede til sig og brugte dette som et videnskabeligt bevis på Guds eksistens. Det geocentriske verdensbillede er, hvor jorden er i centrum i universet. Man mente, at solen roterede rundt om jorden, og en rotation tog en dag. Man mente, at det kun var de nærliggende planeter, der roterede rundt om jorden, og at når man kom længere ud, stod alle stjernerne stille. Altså, det var uforanderligt. Dette verdensbillede tog kirken til sig og lavede reglerne på baggrund af det geocentriske verdensbillede. Aristoteles' holdning var, at man skulle observere og indsamle materialer som sanseoplevelser, samt derefter undersøge og systematisere sin samling. Han mente, at universet bestod af 4 elementer: jord, vand, ild og luft. Han mente, at disse 4 elementer havde hver sin bevægelse. Ild og luft vil stige til værs, jord og vand til universets centrum. Dengang observerede man, at jord og vand faldt til jorden, og derfor blev jorden set som universets centrum. Altså måtte jorden være centrum, og alt måtte rotere rundt om jorden, også solen. Dog var årstiderne ikke helt lige lange, altså hang dette ikke helt sammen. Af den grund endte man med at konkludere, at alt roterede rundt om jorden i epicykler. Aristoteles konkluderede derudover også, at universet var endeligt, da han ikke kunne forestille sig et uendeligt univers med uendelig store hastigheder. Han mente også, at hver planet havde en vis sjæl, som sørgede for planetens rotation. For hvordan kan de ellers holde sig i disse baner? Kirkens mænd brugte Aristoteles' verdensbillede som et videnskabeligt bevis på, at Bibelens skabelsesberetning var sand. Og på den måde kunne de sikre, at den uvidende befolkning forblev loyal mod og troede på kristendommen. Det geocentriske verdensbillede var ikke helt i overensstemmelse med Bibelens, hvis overbevisning var, at jorden var flad, og at himlen bøjer sig henover som en osteklokke. Kirken fandt hurtigt ud af, at den todelte verdensopfattelse kunne være en fordel for dem, når den skulle overbevise folket om, hvor vigtig kirken var. I den sublunare verden levede det todelte menneske. Mennesket bestod af en udødelig sjæl og en dødelig krop, hvor alt var i forandring hele tiden, og derfor var livet ondt og usikkert. Den udødelige sjæls opgave var at vende tilbage til det himmelske, evige og guddommelige, som den kom fra. Den ene rigtige måde at opnå dette var ifølge kirken at bede til Gud, som jo var jordens skaber, og dermed besad den magt at frelse det enkelte menneske fra helvede. Den anden mulighed, middelaldermennesket havde, var at henvende sig til kirken, der så kunne gå i forbøn for en. I løbet af middelalderen lagde kirken mange kræfter i, at folk skulle leve fromt. Kirkens farverige og dramatiske kalkmalerier var med til at understøtte deres budskab i en tid, hvor kirkens sprog var latin og ikke dansk. Himlen ligger øverst og er Guds eller guders opholdssted. Et paradisisk sted for de frelste og retfærdige og for det gode i tilværelsen. Helvede ligger under jorden og er Satans sted. Et pinselssted for de fortabte og syndige og for det onde i tilværelsen. De 2 dimensioner er et udtryk for menneskets blanding af godt og ondt. Augustin var en kendt kirkefader og filosof i senantikken. Hans menneskesyn har i senere tid inspireret kirken og deres fortolkning af Bibelen. Han troede på, at mennesket var opdelt i 2 arter, og at dette var bestemt for inden fødslen. De 2 er på sin vis fordelt som godt og ondt. Den ene lever i overensstemmelse med Gud. Disse mennesker er forudbestemt til at herske med Gud.
Dette betyder også, at denne art har stor kærlighed til Gud, men foragter sig selv. Modsat denne lever den anden menneskeart efter menneskenaturen. Disse er forudbestemt til at lide evig smerte til i djævlen. Disse foragter Gud, men føler stor egenkærlighed. Lang tid efter tanken om det geocentriske verdensbillede kom til, kom det heliocentriske. I middelalderens tid så man på verdensbilledet fra det mest oplagte synspunkt, nemlig det, at jorden var centrum. Dette havde dog nogle problemer i forhold til, at planeterne, som bevægede sig rundt om jorden, også bevægede sig baglæns. Så derfor kom man op med de såkaldte sløjfebevægelser. Senere hen blev man mere nysgerrig efter at finde verdens oprigtige sammenhæng, og det var så her det heliocentriske verdensbillede kom til, som er, hvor solen er i centrum i stedet for jorden. Forskellen var, at man så det heliocentriske verdensbillede som mere realistisk end det geocentriske.